Årets Dirk 2024 er... Henrik Kofods sublime revykunst sikrer Nykøbing Falster-revyens succes. Med en perfekt nedtonet, ætsende, ond, trehovedet karikatur af minkavleren, vurderingsmanden og medlem af Ankestyrelsen rammer Kofod virkelighedens vanvid på kornet. Men også som kærlighedssøgende landmand og i talrige, fint turnerede karakterer understreger Henrik Kofod, hvor fremragende en revykunstner han er. Derfor modtager han årets Dirk.